Var der nogen, der sagde mad? Mange tak, fordi I kom. Nu skal jeg lave noget mad til jer. Anders så? Vil I gøre, hvad det bedste, man kan stege med jer? Det er i sin pande. Ja. Han kommer ud af det bedre. Schnitzel! Wow! Point of no return. Velkommen med smør. Hej. Nu skal jeg så til at starte med at lave maden. Og det første man gør, det er at tænde her. Så trykker du den snakke her og her. Og så min assistent, han vil nu åbne smøren. Helvede Frederik. Hvad? Smøren! Ja. Han er i hvert fald ikke en særlig intelligent fyr, så bare så. Hvor er din idiot? Ja. Prøv lige at se her. Det man skal gøre, det er, tager et eller andet og skal åbne sin schnitzel med. Det er fint nok, det der. Som I kan se, kan jeg nu åbne op til pakken. Man kan se, at jeg har nogle lækre sprøde schnitzler. Det minder mig om, at jeg lige skal huske at vaske hænder. Jeg skal også vaske hænder. Du er jo en kønt. Jamen, så gør det da. Skyder man mig. Nu, som I kan se, skal vi til at have noget stegefedt. Det man gør, er, at man steger et godt stykke ud her. Så lægger det her. Det her, det gemmer vi til senere. Jeg tror måske, det vil være en idé at lige have en lille smule opløftigt her. Lige skønne processen med at skære det i små stykker. Sprøjter en lille smule. Men det er helt fint, når man gør det her. Som I kan se her, nu vil jeg gøre ham et godt lag fedt, så er vi sikre på, at vores mad ikke brænder på. Ja, ser bare lækkert ud, gør det ikke? Mange tak, fordi at du vidste, at du skulle gøre for en gang skyld. Det er en meget interessant proces, når man smelter smøren, altså varme og smør bliver til smeltet smør. Og smeltet smør har den fantastiske egenskab, at det forhindrer schnitzel i at blive brændt på. Nu har vi fået sådan en dejlig sovs. Der er også nogen, der bare smelter deres sovs og bruger det som smørsovs. Men det er, hvad jeg synes er århundredes bedrag, sådan at sovs er ikke bare smeltet smør. Det er fedtstof. Nu er det bedst at være klar til vi smider schnitzel på. For helvede, det klister det snask her. Jeg tror, vi har nok en smør. Ja. Jeg tror, det går. Jeg skal lige vaske det her snask her. Som I kan se, begynder det at se rigtig lækkert ud, det her. Jeg er også lige vendt de her ballademager om. Altså, det er faktisk en rigtig gammel teknik, der hedder smørkoge. Jeg tror ikke, at det er nogen løgn, men vi
godt med smør i den her ret, det er så, at kødet får den rigtige smag. Uden den smag vil det simpelthen bare være kød. Altså uden smag. Uden den fantastiske ting, som gør, at man kan spise det. Det er forventet den her banana her om igen. Hvis jeg kommer rigtig tæt på her, kom til her. Så kan man se, at der er en god fedtkant lige her. Fedtkanten er det, der giver kraften, og ja, det er ikke nogen hemmelighed, man er lidt bøsse, hvis man ikke spiser fedtkanten. Lige her. Altså, I kan se det hvide. Det er fantastisk. Jeg glæder mig til det her. Altså det her, det kan gøre... der var lige noget, der sprøjte. Men for helvede. Ja. Så vi kan se ikke at smøre det hele glat og i stedet alle slags klamme ting. Men hvis man kigger godt efter, så er jeg ikke lige, at du skal kigge godt efter, så kan man se den perfekte form på den her. Rigtig god form. Den her, den er lidt ridset her. Den der, den er lidt fucked der. Jeg ved sgu ikke, hvad der sker med den der, men den perfekte form her er det, der gør den til en mesterschnitzel. Jeg tror snart, de er færdige. Jeg siger det magiske ord. De er færdige. Så nu skal vi lige få det til at køre lidt med her. Den fokus her. Som I kan se indeni, så er de dejligt færdige. Godt sejt kød her. Men færdig med det. Vi har resten derovre nu. Okay. Jeg tror måske, I har undret jer over, hvad det her faktisk er, jeg tænker sig at lave. Men den er wursten. Det er Schnitzel Dog. Ja, det lyder vildt, ikke? Mange tak. Perfekt. Nu ved jeg ikke, hvordan jeg laver det her, men jeg tror, vi kan starte med 4, 8 eller 10 alle sammen. Ja, bare. Så man kan se, at det her er virkelig bare nogle vortepølser, men jeg har tænkt mig at gøre dem gode. Men noget fedt. Helvede er noget pølse der. Ja, det er ikke noget, vi gør noget af der. Vi får en lille smule stappelappe her. Så kan vi gøre pølserne klar til, at vi kan lave vores dork, og måske skal vi faktisk stege. Så kan vi lave vores dork og schnitzel, eller schnitzeldork, eller schnitzelfitzel. Lige test med dem.
Ja, jeg ved det. Okay, jeg tror, de her pølser er blevet fedtet godt nok ind nu. Der er virkelig ikke brug for det her, men jeg skal smage det her. Man må godt, Henrik. Ja, det er lige at sgu have. Warm! Oh. Warm. Nej, Det er hjemmelavet sovs, Henrik. Hjemmelavet sovs? Det er min helt egen opskrift på Heinz tomat ketchup. Det er fantastisk. Men vi skal ikke bruge den lige nu. Nu skal vi nemlig til at lave den berygtede schnitzeldog. I bedes være meget stille publikum. Det her er en meget farlig ting at lave. Du skal tilbage igen. Kom. I gang. Schnitzel. Skal du have de her sider? Ja, det er det. Okay. Idiot. Se. Start med de her 2 dårlige nogen. Jeg må tage på smut. Den er god, kan jeg se. Prøv bare. Yes! Har lavet schnitzeldog! Ingen har nogensinde gjort det her. Det var rigtig sejt. Ja, er det i gang? Okay, hej. Jeg er nu den eneste i verden, der har overlevet at lave schnitzeldog. Man må godt, Henrik. Ja, det ved jeg. Jeg skal lige have smagt det. Altså... Ja, jeg skal prøve det her. Det er sgu i orden. Ja. Endnu en gang. Er jeg den store, almægtige kokmaster Ulrik tilfreds med min egen ret. Jeg går lige på toilettet. Nu er vi klar til den aller sidste bid. Skål. Og jeg tror sammen, jeg skal på toilettet igen. Ja, hej. Vi er så færdige med at fortælle om vores måltid. Den legendariske schnitzeldog. Ja, så det er vel alt for i dag. Farvel og tak. Altid være parat.